Her er Ib. Ib er cykelmotionist. Han tænker over, hvordan han cykler. Han kører nemlig med god stil i trafikken. Ib husker altid at bruge ringklokken, inden han overhaler. Især hvis han kører stærkt. Det er god cykelstil. Følg de 10 cykelråd. Så kører du med god stil og spreder god cykelkarma på vejene.